Hej. Hvad siger du? 2 kroner er nummer 38. 4 kroner er nummer 33. Ja. Værsgo. Tak. Jeg synes jo, at Favoritten er et meget særligt sted. På den måde, at det er en butik, hvor man mærker, og man ser meget tydeligt, at det er på børnenes præmisser. Her på Frederiksberg kan der godt være rigtig meget økologi, og rigtig meget, der er sådan lidt pusnusligt. Og sådan er det ikke i Favoritten. Der er farvestoffer også, og der er det, som børnene kan lide. Ja, nu skal vi ned med det. Jeg har købt det til, så hun skal lige have til det kan skraldesæt. De fleste børn kan bedst lide dille. Fordi de er lidt sure. Og dit yndlingsslæg, det er den der. Han har lige købt for 20 kroner. Ja. Kun af dem? Ja, kun af de sure. Man oplever jo, at man lærer hos Ella rigtig godt at kende, at der er en åbenhed og en imødekommenhed. Og så er det lidt hyggeligt, når man kommer ned med sin datter og skal have for en 5. Så bliver der lige lagt lidt ekstra i posen. Hvor mange tak? Hvor mange tak? Så er der julegave. Så er der julegave. Ja. Jeg vil sige, så er jeg. Hvis du kommer forbi her på Niels Ebbesens Vej en fredag eftermiddag, og det er sådan set ligegyldigt, om det er en grå novemberdag som i dag, eller det er en juli sommer fredag eftermiddag, så er der rigtig, rigtig mange børn og unge og forældre, der er forsamlet omkring Favoritten. Vi har lidt plads her udenfor. Der har vi plads til nogle bord og stol. Så der ser de jo ude og spiser is. Vi har små stol til børnene derude til de helt små, sådan nogle små plastikstol. Og der er fyldt op derude, nu det er fint vejr. Børn, de kan få et job herinde. Ja, masser. Ej, de siger, det er deres drømmejob at få et job herinde og sætte. Så siger de til mig, ej, hvad er du heldig, du står herinde og sætter slik. Så kan du stå og spise slik hele dagen. Så siger jeg til dem, jeg kan ikke lide slik. Altså, det tror de ikke rigtig på, vel, altså. Jeg har lovet masser af børn, når de siger, at det er helt små, og siger, når du bliver stor, og du kan nå herop til, så kan du få et job hos mig, så kan du spise lige slik, lige så meget du kan. Er det rigtigt, jeg siger, så bliver de glade. Jeg synes, Hussein og Ella sender nogle signaler om at tage sig tid til at gøre tingene sådan, som børn har brug for at gøre tingene. Det må gerne være sjovt, det må gerne være hyggeligt, det må gerne være farverigt, og det må gerne være noget, hvor man kan vælge. Børn elsker at vælge, og det er der tid til, at man gør hos Hussein og Ella. Det udstråler de rigtig meget. Mange af de tager små børn, så siger de vil se ind bagi, så vil jeg, hvad det sådan. Vi flytter de glas. Så vil de små se det. Så kan han kigge, hvad det står ind. Her hos Favoritten, der har August handlet lige fra han var helt lille. Og de er bare så søde. De kender navnene på en hel masse børn, ikke også, August? Og hvad hjælper de jer så med, når du skal pege? Så siger de tallene, men jeg kan godt tallene. Ja, i begyndelsen kunne August ikke tallene, så pegede han bare, så sagde de tallene, og så fik han lige præcis det slik, han ville have. De er meget søde og tålmodige. Nej, mor, jeg får ikke altid det slik, jeg vil have, fordi de er jo ikke så... De er jo begyndt at blive lidt gamle nu, så nogle gange så hører de forkert. Okay, ja, det kan jo ske, så ikke også. Men søde er de i hvert fald. Ja, det er de. Vi er pensionister, men vi bliver ved, vi kan ikke gå. Jeg har aldrig været arbejdsløs i mit liv. Og det er for mig og min kone, hvis vi fortsætter at arbejde for at holde os i form hele tiden. Vi har noget til lærer, vi har noget til skiftes med og arbejde.
Og så vi tager det et halvt år igen og ser, hvor længe vi kan blive ved. Vi savner ikke nogen, vi mangler ikke nogen. Jeg siger, jeg er en lykkelig mand. Heldig og lykkelig mand. Jeg har dejlige kunder, helt ærligt. Hun er simpelthen dejlig. Dejlige børn. Og børnebørn. Tak. Det var fedt sagt.